Elle m'attend direct à côté du gymnase. Elle voulait pas quitter le gymnase, enfin le gymnase. Elle voulait pas quitter le parc. Allez, allez! Pousse! On fait des petites passes, Allez, allez! Tiens ta position. Allez, allez! Allez les violets! Oui! Allez, allez! Der er ikke plads til, at man laver så vildt mange fejl. Ja, det kan du sige. Altså, det kommer selvfølgelig an på, hvordan det koster i den anden ende, men de har jo noget, de skal hente, så de har ikke råd til det. Godt været lille frikast, men skud og også det her. Satser alt. Bilsprunget her igen er nummer 9. Den var Ries. Jeg kan godt mærke herinde, at der... Hvad har vi der? 2 minutter. Ja, det er fint. Jeg synes, det er fint med 2 minutter, men det er farligt takling. Det er fint, det her. God redning. Heldigvis for franskmanden. Jeg ved, at han er en dygtig spiller. For første straffekast her i kampen til Allan. Fin scoring. Så kan lovrækker, så kan de... Ja, så kan de komme hjem for at huske pokalen. Den er lidt fedtet pokal. Der ja. Godt scoring igen. Vi har set det på disco. Vi har set det ud til mange af de andre kampe, hvor man har kunnet høre dem, når vi har gået rundt derude. Så der er store forventninger til deres publikum. Igen en scoring her. Og det er også tydeligt at se, at
de franske spil, de hænger altså lidt med mur. Okay. Ellers en flot detalje. Desværre overtrådt her. Vi får at vide af kampens dommer, at det var på grund af fejl udgift. Han løb ind for tid, målmanden. Og igen, Alain Leroux, der med sit sidste minut her, første halvleg af aftenens sidste finale. 2 superredninger af mål. Ja, det er vel okay. Det var vel fair nok. Det synes jeg. Jeg ser, at franskmændene kan udnytte det. Fin scoring. Det er en skam, at de franske tilskuere ikke formåede at få noget gejst ind i deres eget hold i